er flere forskellige grunde til, at man laver et årsregnskab. For det første, så siger loven, at alle virksomheder de skal opstille et årsregnskab. For det andet, så er ejerne meget interesseret i, hvordan det går deres virksomhed. Og her indlunder også aktionærer. De er selvfølgelig interesseret i, hvordan det går den virksomhed, de har spyttet penge i. Så er der banken. Den er jo selvfølgelig interesseret i at se, om virksomheden er i stand til at betale tilbage på det lån, den eventuelt har haft i banken. Så er leverandørerne. De er selvfølgelig interesseret i, om de kan blive ved med at levere til den her virksomhed. Kunderne er selvfølgelig interesseret i, om virksomheden kan blive ved med at stille de produkter til rådighed, som den hidtil har gjort. Først der har vi nettoomsætningen, som er det beløb, virksomheden har solgt for i løbet af et år. Så fratrækker vi vareforbruget, og derved får vi bruttofortjenesten, som er det første mellemresultat i resultatopgørelsen. Derefter så har vi og andre eksterne omkostninger. Og derved opnår man indtjeningsbidraget, som er det næste mellemresultat. Derefter så fratrækker vi afskrivninger, som kan være afskrivninger på biler eller inventar. Derefter så opnår vi det mellemresultat, der hedder resultat af primær drift. Så lægger vi finansielle indtægter til, som kan være rente, og fratrækker de finansielle omkostninger, vi har haft. Og derved opnår vi årets resultat, som kan være positivt eller negativt, alt efter om man har overskud eller underskud. Jeg vil nu vise, hvordan man opstiller en virksomheds balance, som er delt op i aktiver og passiver, hvor aktiver er det, virksomheden har brugt deres penge på, og passiver er der, hvor virksomheden har fået deres penge fra. Og hvis vi starter med aktiverne, så har vi først det, man kalder anlægsaktiver. Og derunder, der indgår og så har vi det, man kalder omsætningsaktiver, som består af varelager, virksomhedens tilgodehavende for salg, periodeafgrænsningsposter, virksomhedens likvide beholdning, som den beholdning af penge, virksomheden har i kassen og i banken. Og der får man så aktiver i alt. Under virksomhedens passiver, der har vi først virksomhedens egenkapital. Så har vi virksomhedens gæld, det vil sige de penge, de skylder væk. Og det giver passiver i alt. Og der skulle aktiver i alt gerne være lige med passiver i alt.